Her vil jeg vise, hvordan du kan arbejde med din strygefolie uden at have en skæremaskine. Du kan enten vælge at arbejde med den med en kniv eller en saks for at få det ønskede motiv i din strygefolie. Strygefolien består af 2 dele, når du køber den i Arcus også. Det er selve strygefolien, og så er det et lag transfer på toppen, som når man har strøget det på tøjet, skal pilles af. Jeg vil starte med at vise, hvordan man kan arbejde med det med en saks. Det er forholdsvis lige til. Man har sin strygefolie her, i det her tilfælde vores Rose Gold Glitter, som er lidt tykkere, end hvis du køber det almindelige strygefolie. Det er den nemmeste måde at arbejde med strygefolien, synes jeg. Have en saks og have sin strygefolie. Så vælger jeg at vil klippe et hjerte ud. Jeg vil gerne have strøget et hjerte på en brugt t-shirt, som jeg synes trænger til en lille smule opfriskning. Og der kan man jo vælge at klippe i frihånd. Det kan være smadret hyggeligt, have nogle små stykker restfolie, eller klippe en masse små stykker folie ud, og sidde og arbejde sammen med sine børn, eller selv sidde og hygge med det. Man kan også vælge at have klippet eller printet noget ud, et motiv ud, som man så kan klistre på, eller lime på, eller på anden måde, sådan, så man har noget at klippe efter. Så bliver det lidt mere skarpt. Så klipper jeg simpelthen bare folien indtil at jeg synes, jeg har det ønskede resultat. Yes. Så nu har jeg mit hjerte, og så vil jeg så kunne stryge det direkte på. Lægge det på min t-shirt, mit tekstil på en eller anden måde. Bagepapir over, stryge på. Det kan du se, hvordan man gør i en af de andre videoer, vi har på her på YouTube. Så kan du selvfølgelig altid genbruge det her til en masse små hjerter også. Nogle fine motiver af det, man ønsker sig. Så det var, hvordan du arbejder med strygefolien med en saks. Så vil jeg vise, hvordan du arbejder med strygefolien med en kniv. Det kan altså være sådan en kniv her. Det kan være en hobbykniv. Det kan være en skarp kniv på skuffen. Det er egentlig underordnet. Som sagt, så består strygefolien jo af selve strygefolien og et lag transfer på toppen. Når man vælger at skære i folien, så er det vigtigt, at man skærer i selve strygefolien, og altså ikke den blanke side. Den blanke side skal vende nedad. Og det kan selvfølgelig være sværere at se på nogle folier end andre, men når man mærker efter, så kan man nemt mærke, hvilken en der har transfer på, og hvilken en der ikke har. Specielt på de her glitterfolier er der stor forskel på begge sider. Når man bruger kniven, så er det vigtigt, at man skal skære sit motiv spejlvendt. Fordi med saksen klippede jeg jo på fronten, så jeg klippede på den måde, jeg godt kunne tænke mig, at motivet skulle se ud, når det kom ud. Men her der skal jeg jo skære på bagsiden, så derfor er det vigtigt, at det skærer spejlvendt, specielt med bogstaver. Man kan sige, at et hjerte, det ser jo ens ud, om jeg skærer det den ene vej eller den anden vej. Her kan du også printe ud og sætte hen over for at have noget at skære efter. Jeg vil gerne skære nogle bogstaver, og jeg tænker at skrive love, som kan være ved siden af mit hjerte her på den trøje. Så er det vigtigt, at jeg starter med E, som er det sidste bogstav. Så skal jeg trykke så hårdt, at jeg skærer gennem strygefolien, men ikke så hårdt, at jeg trykker gennem den blanke side, altså transferen her på den anden side. Så er det selvfølgelig noget sværere, når jeg skal skære rundt her. Men igen, der vil man også kunne have printet ud og lagt ovenpå. Når jeg så har skåret det ud, så skal jeg have pillet den overskydende folie af.
Altså det, som ikke skal trykkes på. Og jeg får den lige op her ude i siden. Så hiver jeg en lidt af, som ikke skal trykkes på. Og så har jeg simpelthen mine tekster her. Og de 3 hjerter, som jeg har skåret helt ud af hans skæremaskine. Og selvfølgelig, jeg synes, det har lidt charme, at jeg har skåret bogstaverne her i frihånd. Men man kunne bruge sin lineal, være lidt mere omhyggelig, end jeg har været. Eller som sagt, printe ud, og så klister henover, så skærer jeg igennem. Der kan man sagtens skære, hvis man klister papiret henover, skære igennem papiret og strygefolien. Hvis jeg havde skåret igennem transferen her, var det som sådan ikke sket noget, ligesom at jeg jo har klippet transferen også her. Jeg kunne bare godt tænke mig, at der var den afstand mellem bogstaverne, som jeg har skåret her. Og så har transferen også den her klistrende effekt, sådan så jeg kan klistre det på og sætte den, hvor hjertet skal placere mere. Det kan rykke sig, fordi jeg jo ikke har transfer rundt om. Sådan her er det også, at I modtager jeres skårede bogstaver fra os. Vi skærer det på en maskine, så det er ikke min frihånd, I får. Der har vi så klæbet en bagside på, sådan så det ikke klistrer fast til alt muligt, når I modtager det. Den bagside skal man så huske at pille af og lægge på sit ønskede materiale, og så stryger man det på. Håber I blev lidt klogere på, hvordan I kan arbejde med strygefolien uden at have en skæremaskine.